Hej og velkommen tilbage. Mit navn er Christina, og vi skal i gang med 9. afsnit i vores serie her, Ranch Life. Og Kajsa her, hun er blevet et lille spædbarn her, og det var ikke så længe, så bliver hun til en tumling. Og min Simmer her, hun er lige i bad. Jo, hun har lige fået nogle penge her. Sidst vi forlod serien her, der prøvede vi se, om vi kunne lave nogle eller deltage i konkurrencerne. Og det har ikke gået så forfærdeligt godt. Jeg kan lige se, kan hun skal også lige tur i bad. Giv Kajsa et boblebad. Det er Kajsa, ja. Jeg skulle lige være sikker. Og Kaja, hun. Jeg har solgt min ene hest. Spirit og Blackie fik jo Kaja også, ligesom eller Kajsa, som den anden hest hed. Hende har jeg solgt og fået nogle penge. Fordi at jeg avlede lige og fik Kaja her, som også er en pige. Og så har jeg valgt at sælge hende, fordi at hun, ja, vi havde brug for pengene. Og så fordi at den hoppe der, jeg skal jo bruge en hoppe, som jeg kan avle videre på, når det er, når den ikke er derinde. Så det har jeg gjort. Og den har selvfølgelig også fået det samme gen, som Kajsa fik, har også fået genet, mestergenet. Så. Og hun er faktisk rigtig god. Der er ikke så mange ting som med hende, og hun klarer sig faktisk ret godt selv. Altså, jeg er ikke så meget med hende, fordi lige nu der er min energi her på Kajsa her. Jeg prøver ligesom at få opfyldt alle hendes krav. Og, altså, det er ikke nemt. Hvor er hun henne? Hun er der. Det kan være, at vi lige skal amme hende. Ammer hende lige. Giv noget arm. Hun har også fået, ret mange milepæle. Jeg har sprunget lidt over, men hun har de her elsker at blive ved at vågne og selvberolige egenskaber. Se, hun, det var ikke så længe, så vokser hun. Men hun har fået nogle milepæle her. Og ret mange faktisk. Så lidt har hun der fået. Jeg har ikke rigtig noget og lære hende at gå og kravle. Hun har lært at krybe, men det er også det. Hun har ikke lært at kravle og gå nu, så ja, vi må jo se. Så nu lægger vi hende til at sove. Kajsa til at sove. Og så tager vi spiser lige den her havregrynskage. Og så har vi noget i vaflen. Safranvafler. Safranvafler her. Dem tager vi da lige ud. Den var lidt dårlig. Den smider vi ud. Ja, hvis hun altså vil sådan, så og så skal vi bare fokusere på på de her heste her. Hvis nu vil lade Blackie her, han kan lige træne de her, og så kan Spirit kan lige træne videre med spring.
Sådan. Så det gør vi lige, og så kan vi måske parre bagefter. Så inventarliste. Så når de er færdige med det, så kan vi måske lade dem parre, så vi kan få et følge med, så vi kan sælge. Og hun er også træt nu. Gang i. Der er ikke noget. Sådan, så kan vi også sove. Og mens hun lige sover, så skal vi, jeg vil prøve at se, om I her er det på, at se, om jeg kan gennemføre den her. Det er virkelig svært. Også samtidig med at tjene penge. Fordi det koster alligevel 1000 kroner på, hver gang man skal vinde i den her konkurrence. Og det tager lidt lang tid for, at de kan genopbygge det her spring og agility. Det tager sin tid. Og hvis hun ikke vinder præmier, så spilder vi bare de der 1000 kroner, så det er sådan lidt. Og så går vi selvfølgelig og venter på, at Kajsa her, hun bliver til en tumling. Så ja. Og hvorfor er det, han ikke laver agility? Nå, det må han gerne, når vi lige står op. Lad os lige fylde den her, tænker jeg. Og så kan vi lige gøre en stor hest. Jeg ved ikke, om han gjorde det, eller hvad. Sådan. Og de der safranvafler, de gik lige til spil her. Og der. Sådan. Har jeg noget i min inventarliste her, som jeg kan slette? Nej, ikke rigtigt. Der er selvfølgelig den her dårlig kvalitet. 10. Nu får man 15 og 20. Så de er rigtig gode at gøde med. Men så fik vi da de 300 bobs. Sådan. Hvad med nogle frø? Jeg ved ikke, om vi skal dyrke nogle vandmeloner. Det kan vi så ikke rigtigt. Hvad bliver der? Plant. Og så skal vi selvfølgelig have nogle andre vandmeloner. Vi kan måske købe nogle frø. Købe nogle urter. Der er vi også nogle magiske. Og frugter måske. Det er selvfølgelig bare begynder. Tager vi også. Vi tager lige lidt af hvert. 700 bobs. Det kan jeg godt. Så kan vi lige åbne. Nå, lad os stå op. Sådan. Og hun græder. Jeg glemmer hende nogle gange. Det er ikke så godt. Så hvad har hun brug for? Hun skal tisse. Og hun skal vokse. Var det det, hun skulle vokse op? Så det gør hun nu. Vokse op. Vi kan ikke engang lave kage. Det er vi ikke noget. Play. Der. Så skal vi nå og se, om vi kan nå at lave en kage til. Måske. Det ved jeg ikke, om jeg kan nå. Vi prøver. Kom så. Lave, er det herinde eller der? Så det der. Og jeg ved det ikke. Jeg kan ikke huske det. Ja, der er i hvert fald, der er i hvert fald nogle lavkager. Etagekage. Ej,
det var nok ikke her. Så er den anden. Det kan også godt være, at hun vokser op nu. Ja. Meget sulten. Så hvad sker der nu? Okay. Uha. Okay, hvad for en kage vi laver? Hun er selvfølgelig en... Vi laver en... lysrød kage. Jordbærkage. Der. Det kan godt være, at hun når at vokse op. Må vi se, som hun når det. Så, kom så. Så, det hun styrer, mens hun græder. Kom så. Og hun skal bare tisse. Så. Pus, yes. Sådan. Kajsa blev ældre. Kajsa har fået en bonusegenskab. Du kan se alle hendes bonusegenskaber i simulogipaneler. Vi vælger en. Og jeg tænker, hun er en vildbasse. Sådan, en vildbasse. Sådan. Sådan. Så kan jeg lige tisse. Ude ved det her meget beskidte toilet. Nu er træt. Sådan, så kan vi lige lave den her om til en alt for utilpas. Okay, så gerne vi pus. Støv så. Vi hjælper hende lige. Sådan, og så tager hun lige et stykke kage. Til et stykke kage. Så kan hun lige sove imens. Sådan. Kom vi til tumlens sang. Vi har stadig nogle penge. Og vi kan... vi sælger de her. Sælger alt. Og vi har de der frø. Vi glemte lige de der frø. Dem tager vi lige. Der. Åben frø. Og... og Marvins liste. Den lige den her ind. Sådan. Så kommenterer vi den lige. Se, nu træner hun helt selv. Det er virkelig fedt. Altså, jeg ved ikke helt, hvorfor de gør det. Men jeg kan se, at hun skal have noget socialt. Så må vi også lige hellere gøre. Det var ikke meget. Men hun fik lidt. Så bliv nu færdig.
Alt det arbejde. Sådan, så blev den convex convex en seng. Jeg tager lige billeder. Sådan. Og så går hun lige ud der. Så kan vi lige snakke lidt med hende her. Spirit. Dr. Hallows. Jeg tænker lige det her. Tænne. Hvis til. Giv en kram. Jeg er stadig. Den her om det nu. Den er stadig lidt. Ups, da måske var. Så lidt sådan. Så. Sjov. Og så gør vi lige sådan her. Sådan, så kan hun spise bagefter. Sådan, så går vi over til Kajsa her. Jeg kan ikke lide det der. Kaja er meget sulten. Kaja er meget sulten. Sulter, giv en sulterflaske. Kaja. Så vil vi lige lægge her og gøre det her. Og den er fyldt op. Og så er hun virkelig træt. Måske skal hun bare sove. Vi giver hende lige lov til at sove. Sådan. Og så sætter vi, giver vi hende bobblebad. Hun ser sur ud. Vi giver hende lige noget mad. Så går hun. Så har hun lige en lille tallerken. God appetit. Det er så mens hun spiser, så kan min lige tisse og lige reparere. Gør vi sådan der. Så kan hun lige tisse og reparere her. Og mop gulvet. Sådan, god appetit. Kajsa er altid klar på at spise tunge, der har en god appetit. Elsker. Jeg elsker at spise, hvilket gør måltiden nemmere, fordi de ikke smider med maden. Den træder varsomt. Hej Phoebe, jeg har tænkt på, at jeg gerne vil lære Lily Sue bedre at kende som en ven. Synes du, at det er en god idé? Ja, det er selvfølgelig godt at få nye venner. Reparere. Vi skal bruge det der bad.
Og du skal ikke lege med det. Gå derhen. Så er det snart høstfest. Og vi skal have et toilet til hende. Og hvor skal jeg stille det? Høst. Kom, du kan lige gå derud, Kajsa. Gå lige derud. Tak. Så kan hun lige vaske gulvet. Vasker vi lige gulvet. Og så giver vi Kajsa et lille bad. Sådan. Og så kan vi lige købe en... så køber vi en potte til hende. Så det må jo stå her sted. Nej, jeg er ikke streng. Vi skal give hende et bubblebad. Kom så. Du skal ikke sætte dig ned. Du skal give hende et bubblebad. Kom så. Vi skal også afsted. Lift op. Godt. Og så giver du hende et bubblebad. Tak. Så køber vi lige den der potte. Imens. Kan vi bare spikke bare sådan, jeg ved godt, hvor den ligger. En potte. Skal vi lige se. En lyserød potte. Vi skal have den der, den er så. En potte. Og den her bliver der. En lyserød potte. Den må være der, ikke? Skal vi have andet? Altså, vi har ikke rigtig råd til det. Måske lige den der, den kan vi godt have råd til. Skal vi se, hvor vi skal sætte den henne. Jeg ved ikke, om vi har ikke brug for den her mere. Den kan vi godt sælge. Så fik vi lidt flere. Hvad har vi her? Åh, den er spændende. Den kan vi også sælge. Måske skal den der være over. Måske. Den kan det. Kan det? Yes, der. Perfekt. Og så skal vi måske have den der store. Den er måske ikke her. Dukkehuset. Der er ikke her, er det der? Det her, det vil bare bamse, ikke? Der er det. Det kan vi godt købe. Oh my god, det er stort. Er det så flot i blot? Oh my god, det er alt for stort. Det er virkelig stort til hendes lille værelse. Nå, det vil hun gerne. Det kan vi godt købe. Og så skal vi heller ikke bruge den her mere. Den kan vi også sælge. Sådan. Og understøtter tumlinger. Skal vi købe sådan en også? Det kan vi godt. Det kan vi godt. Jeg køber en lyserød en. En lyserød en. Hvor skal den være henne? Kan vi sætte den her? Sådan. Det kan vi godt. De her. Sådan. Så tror jeg, det er det. Så vi også har penge bagefter. Sådan.
så laver han badekar. Jeg ved ikke, om vi bare skal lige få hende badet. Så spiser vi lige. Jeg tror bare, vi spiser nogle grøntsager. Vi kan lige spise en banan. En vindru, en gulerod og grønne bønner. Og så kan vi lige ordne vinranken. Nej, jeg vil ikke være med DJ-mesterne. Nej, tak. Og så kan vi... det er fordi hun er det der. Kom så. Jeg tror, du er færdig. Godt, så skal hun bare lægge sig ind og sove. Sådan, perfekt. Så sover hun. Og vi går herhen. Og så sælger vi lige det der. Jo, og jeg skal lige fortælle, at alle mine får, minigeder og minifår, de er altså døde alle sammen. Så det må jeg lige gøre om igen. Og vi fik lige havebrug 7 niveau. Og så rejser vi til Spirit og Black Angel. Sådan. Jeg ved, hvor er den der butik henne. Nu løber lige herover til en løbetur. Sådan. Hvor er hun henne? Hun er der. Så kalder vi lige hestene hen. Og så går vi lige ind og køber, se hvad der er, inden vi rider. Det kan vi godt nå. Sådan. Ældringsgodbid til hesten. Giv øl eller heste, så de øjeblikkeligt bliver ældre. Nej, det har vi ikke brug for. Vi køber lige nogle basilikum. Energiholdig plantemælk. Gulerod har vi. Hindbær, det har vi ikke. Jordbær har vi. Kirsebær, det har vi ikke. Løg har vi heller ikke. Rødning. Spinat, det har vi. Indre æble, æg. Okay. Og så sætter vi os lige op på Spirit. Væk Spirit. Okay. Vi sætter os lige op. Så nu skal vi bare vinde. Sådan. Og sten. Godt. Og så skal vi over til... Hvor er det? Det er henne. Det kan jeg ikke huske. Det var der, jeg var. Så er det herover. Så rider vi herover. Og det er jo ikke så langt væk, faktisk. Så gør vi sådan. Og så går vi til her. Blackie. Se, Blackie kan faktisk
ikke så meget der, hvis vi skifter. De kan slet ikke begge to. Altså, jeg vil virkelig gerne. Lidt ud. Måske kan vi tage den der 3-3. Lad os prøve. Nå, nu kom hun lidt med. Oh no. Godt. Godt, godt. Ej, jeg tror lige. Så skal den selvfølgelig bare starte. Oh no. Og det slutter jo klokken 19. Hvorfor går der altid koks i det, når det er mig? Der går altid koks i det. Så gør vi sådan her. Dut. Så har jeg lige brugt... Nej, jeg har ikke brugt 1000 kroner. Det gør jeg nu. Hvor er jeg henne nu så? Oh my god. Det er bare ikke lige så smart, at jeg skal til det her, så kokser det. Jeg ved ikke, hvad det er. Sådan jinx, om jeg jinxer det. Okay, ved du hvad, vi tager bare hjem så. Vi prøver igen i morgen. Okay, så stiger vi lige ned. Stiger ned, og så... Åh, jeg suger. Lad vi lægge her intens træning. Jeg ved ikke, om vi kan det. Træne lidt tyndere. Lad det. Og så lad vi... Så en grundlæggende spirit. Sådan. Så. Så må vi prøve igen. Hvis vi gør sådan her. Gør vi der. Så gør vi lige sådan der, og så gør hun lige til noget, men hun skal bare se, så. Hun kan lige tisse. Tisse. Og så tager vi lige det der frø der. Der var en. Vi kan være. Sådan. Så kan hun godt sove. Så hoved og ærter. Denne ærter. Denne ærter. Hvor er der også den her? Gønne blomster. Nå, hvad fik vi så? Fik de her to. Mangler en blomst. Så har vi snart den her. Og vi mangler også den der sjældne kogeplantebær. Fik vi den der? Ja. Good.
tror jeg ikke rigtig, jeg har brug for den der. Den der peber. Okay. Ja. Åh, nu driller det. Der var en. Er det krysantemum? Hvor er den henne? Der blomster. Er der flere pakker? Lille sambo. Ja. Åben for pakker. Vi åbner lige. Vi tager lige nogen op her. Nej, den er fra derved. Den smager vi ud. Nu kan vi så tage et andet. Bare for den er også fra derved. Vi tager. Den er også fra derved. Vi tager lige noget mummer. Den er bare for var også fra derved. Okay, vi laver vafler så. Vi laver pærvafler. Oh, jeg har sådan en her. Træsker. Det havde jeg ikke set. Kom med æble. Den er også der. Så vi behøver så ikke, det kan vi godt sætte ind. Men det er også meget godt at spise, ikke? Citron behøver så heller ikke. Så har jeg lige blomster. Så har jeg simpelthen alt det her. Godt. Så det er vafler. Vi får at slukke branden. Vi kan ikke slukke branden. Nu kan det være, at hun gør det. Nej! Tag vaflerne. Vi kan ikke tage vaflerne. Og hun er bare løbet ud. Hun er bare løbet ud. Hun er fin. Gå herhen. Hvor bliver brandvæsenet af? Hvor er brandvæsenet? Ring til brandvæsenet. De er der. What? Han er også på med. Hallo? Han er så brændvæsen. Nå, nu kommer han. Det går meget stille for sig. Okay, hun går bare sluk den. Sluk den nu. Sluk branden. Han tænker sig at sluk branden. Sluk branden. Slukker hun den nu? Yes. Woo!
Skal vi tage? Så vil jeg vaflerne. Og hun går bare i seng. Så. Selvom hun er sur og meget rød. Så kan vi lige, måske kan vi lige spise dem. Nej, vi skal ikke der. Godt, så stiller vi dem væk. Så de ikke går til spilde. Sådan, og så går du i seng. Du skal lige besvime først. Hun gør det i ben. Så går hun herud og tager åbner og tager noget mad. Og ikke muffins. Vafler. Vi tager vafler. Og hun har fået sikkert... Hvad? Første mareridt. Åh nej! Første brand. Åh nej dog. Stiller vi den her ind igen. Og så står hun op, og hun går i bad, og så tager vi ind til byen. Sådan. Så ringer vi. Fejs. Og vi tager Spirit og Black Emil. Sådan. Sådan, så sætter vi lige dobbelt op på hylden. Og så går vi hen her. Så rydder vi herhen. Okay, vi træder der. Sådan. Så tager vi lige blæk i mad. Så gør vi glad. Gør glad. Gør glad. Og så, nej tak, så tager vi den. Deltag over os. Og vi får den ikke, så vi prøver med, den her. Se om det lykkes. Måske kan vi prøve. Jeg tror heller, vi tager den. Jeg ved godt, de ikke er så glade, men vi prøver alligevel. Der sker bare ikke noget. Hvad er det, der sker? Vi betalt. Vi kan deltage på os. Vi prøver igen. Altså vi kan også godt skifte. Den er bedre, men den har jeg. 7 måske. Vi prøver. Yes.
Så han har 7, så måske en bronzemedalje. Det er vildt, hvis det bliver en førsteplads. Fordi hvis jeg får den, så kommer jeg op på 3. Nej! Okay, vi må træne noget mere. Lad os gå over og træne så. Din er herovre. Så træner vi. Gå herover. Jeg ved godt, jeg skal tisse. Jeg kommer der. Mens vi træner her, så vil jeg sige tusind tak, fordi I gad at se med. Giv mig en thumbs up, og vi vil træne hårdt til næste gang, så vi kan få en første præmie, så vi kan komme videre her i vores stræben her. Det er virkelig svært. Men nu lader vi ham træne, jeg ved ikke. Vi skal måske have trænet Spirit her, mens vi gør det. Så kan hun tisse i bukserne. Det har hun gjort. Vi spiser lige noget mad her, så vi ikke dør sult. Ja, vi ses. Sul.